Der var god mulighed for at krydse catcher med en kongelig, da Dansk Tennisforbund afholdt Play and Stay Event i tennisklubben B93. Jeg har haft en stor glæde og har enorm glæde stadig ved at spille tennis. Det er en sport, jeg har dyrket, siden jeg var lige så stor som nogle af de mindste derovre. Kronprins Frederik, der er protektor for Dansk Tennisforbund, var nemlig klar til 2 timers træning med udgangspunkt i Play and Stay-konceptet. Ved at introducere langsommere bolde, tilpassede baner og sjove øvelser, har Play and Stay givet børn og nybegyndere en indgang til tennissporten, der er noget lettere end den kronprinsen selv husker. Det er jo verdensklasse, pigerne og de voksne. Da jeg var dreng, det var trækcatcher, og det var de klassiske bolde. Og det var selvfølgelig lærere, som havde en anden pædagogisk tilgang. Det er en rigtig god måde at bygge børn og unge op på, så de bliver ved spillet. Så man ikke giver op sådan relativt tidligt, fordi man synes, det er for stort og voldsomt, og til tider også lidt kedeligt. Selvom mange af dagens øvelser var helt nye for kronprins Frederik, var han selv godt tilfreds med, hvad han fik vist. Det er en svær sport, og jeg har godt nok også svedt meget og bidt tænder til tider gennem årene. Men jeg kan mærke, at jeg har et niveau, som jeg kan, hvor jeg kan godt være et stykke tid væk fra spillet, og så komme ind og præstere efter min egen forhold fornuftigt. Ros var der også fra Tennisforbundets formand Henrik Klitvad, der havde flere gode dueller med kronprinsen. Det at spille det sammen med kronprinsen er jo en fantastisk oplevelse. Det er jo dejligt. En, der spiller utroligt godt tennis. Og jeg er ikke i tvivl om også, at de børn, som prøvede at udfordre ham her på banen i dag, også havde en rigtig god oplevelse og ikke mindst fik en god udfordring sammen med ham. Han kvitterede ved at udnævne kronprinsen til officiel Play and Stay-træner. Og den kongelige træner gentog straks en af dagens vigtigste lektioner over for de unge tennisspillere. Husk nu, ikke? Det vigtigste, når I spiller tennis, det er bare bøj benene og så Star Wars. Hver gang man har slået et slag, ikke? Bøj benene. Og så manglede bare et fælles foto. Tennis! Inden der kunne gøres status over et vellykket arrangement. Flot tennisvejr med flot opbakning, 20 børn, trænere, officials, alle var med til at løfte opgaven til UG. Så man må jo sige, at hele det her projekt og ikke mindst den her opgave her, og resultatet af det blev fantastisk.